fået et par spørgsmål fra nogle af jer om sokker, og dem vil jeg svare på her i den her Insta-story. Og det første spørgsmål, det lyder, hvorfor strammer mine sokker? Og lidt i samme tråd så, hvorfor er mine sokker for løse? Selvfølgelig, så har du tjekket din strikkefasthed, og den passer. Det er jeg ikke spurgt tvivl om. Men så er det jo bare det. Sokker, de er skrevet til en standard fod, og vi er jo ikke standard alle sammen. Nogle har en bred læg, og nogle har en smal læg, og det kan være hovedårsagen. Er det sådan, at din sok, den er alt for løs, så den letteste måde at få strikket den næste, så den passer, det er simpelthen bare lige at gå ind og måle, hvor meget den er for løs, og så fjerne de antal masker, og så bare strikke sokken videre som ellers. At den for stram op i benet, og det er det jo altid for mig, fordi jeg har sådan en bred lægmuskel, så kan man starte med at have nogle flere masker. Det her, det er min sok, og jeg har nogle brede lægmuskler, så jeg starter med 80 masker, og ned mod anklen, der tager jeg ind til 60 masker. Det andet spørgsmål, det er, hvorfor får jeg huller, når jeg samler masker op langs hælen, særligt lige her? Og mit bedste tip, det er at lade være med at bruge nogle kantmasker. Bare strik helt almindeligt, og så samle op og spring hver tredje maske over. Og hullet, der kan komme lige her, det undgår du ved, at når du kommer og har strikket hen over hælen, og skal til at strikke hen over her, så samler du lige et par ekstra masker op her. En eller to, det er lidt forskelligt, hvad der virker for folk. Strik dem sammen igen. Når hælen den strammer eller for løs, så er det igen fordi, at vi ikke alle sammen er standard. Og har man en høj vrist, så kan sådan en almindelig hælflap med kile her være rigtig god at strikke. Men har du en lav vrist, så kan det være en fordel at strikke sådan en timeglashæl, som der er strikket bare med vendepinden her. Den er rigtig god til en lav vrist. En anden hæltype til en høj vrist, det er Sweet Tomato. Den er rigtig god. Det sidste spørgsmål, det er, hvorfor man får sådan nogle riller der, hvor man skifter pin, og det er hvad end, når man strikker på strømpepinden eller Magic Loop. Og det gør man tit, fordi man mister lidt trådspænding, når man skal til at strikke videre rundt. Så mit tip til dig, det er, når du har strikket to masker, så tager du lige dit strikkegarn, og så strammer du lige lidt til. Ikke for meget, bare lige lidt, og det er altså, når du har strikket to masker på den nye pind, og det er, hvad end om du strikker rundt på strømpepinden, eller om du strikker Magic Loop. Vil du gerne blive endnu bedre til at strikke strømper, så skal du over forbi min blog. Du følger bare linket i profilen, og så kan du læse mere om min sokke bootcamp, der starter til april. Så det er altså over på blog.